Jeg tror, jeg har de samme forventninger, som jeg har haft de andre år, nemlig at håber, at man går på Tietgen Handelsgymnasium, fordi man gerne vil lære noget, sætter sig nogle mål og kommer til at trives. Det er den ene ting. Den anden ting er, at vi skal jo have indviet vores nye bygning. Så 1. februar, der bliver der lidt mere plads, end der er nu. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Og start? At møde nye mennesker og få en god start. Jeg glæder mig til noget med klasse. Det tror jeg. Ja, det gør jeg også. Lære dem at kende. Er de søde, og man kan med dem? Ja, det er vigtigt. At vi får et godt sammenhold, og vi skal lære hinanden at kende. Jeg har sgu ikke så mange forventninger. Jeg kender ikke nogen som helst. Global Studies. Marketing og ledelse. Vi har hørt godt om. Vi har ledelse. Ja, vi har taget den samme linje. Men så skal lige klasse. Ja. Jeg har hørt så meget godt om det, og jeg tænkte, og jeg er blevet, altså der er mange, der har sagt til mig, at jeg skulle tage herhen, og så tænkte jeg, det skal nok blive godt. Jeg synes måske, man kan relatere det bedre til virkeligheden på en eller anden måde. Man kommer til at bruge meget af det efter. Ja. Bare opleve en masse ting og få en masse gode venner. Ja, prøvegymnasiet, ja. Det kommer ind i det hele, en del af det hele jo. Fester. Det er stort. Jeg har hørt, der kommer pænt mange mennesker. Jeg har høje forventninger. Der er ret høje forventninger. Ja. Ja, godt. Yes. Ja. Meget. Jeg synes, det var en god dag, og jeg fik noget ud af det. Helt sikkert. Meget. Jeg synes, det var lækkert i starten. Men jeg synes hurtigt, man sådan begyndte også, i hvert fald at snakke med dem, man sad sådan ved siden af, og ens makker og ens makkers gruppe. Jeg synes, det fungerede rigtig godt. Ja, selvfølgelig. Det skal da nok blive sjovt. Ja, vi kender jo ikke hinanden så godt endnu, så jeg tænker, at det nok er en god idé i hvert fald. Man skal nok lære en masse nye at kende også. Ja, jeg tror, det bliver nogle gode år. Og jeg tror, det bliver meget anderledes end måske et normalt gymnasie. Vi har nogle andre ting, og jo, jeg glæder mig rigtig meget. Det skal være sjovt. Vi er klar til at starte på Tietgen-skolen. I'm trying to help myself.